Hej folkens, velkommen til Ticket Light med Sevius, sæson 1, episode 1. En helt ny verden, vi starter på her. Det skal siges, jeg ved ikke særlig meget om teknik og sådan noget. Jeg ved, hvordan man bruger en sawmill. Jeg ved, hvordan man bruger generator og electric furnace og compressor. Ja, så det er sådan noget, vi skal have lavet. Så jeg ved overhovedet ikke, hvordan man bruger en crow. Jeg har ingen anelse. Så vi starter med at få hakket noget træ. Så det er det mest normale. Jeg tænkte, jeg ville lave en tree tap og gik rundt efter lidt stik i. Fordi det får vi brug for. Så skulle det helt om. Undskyld, hvis I kan høre et eller andet baggrundsstøj. Det er min lillebror, han er meget sur lige nu, fordi han ikke må få vingummi-bamser. Så ja, han elsker dem. Jeg hader dem. Eller jeg hader dem ikke sådan. Jeg kan godt lide dem, men jeg er ikke fuldstændig vild med dem. Hvor er der? Sticky! I love sticky stuff. I'm really happy that they are sticky to me. Er der intet sticky på det her træ? Der er fucking ikke noget sticky. Oh my god. Det var en dårlig start. Der er rubber tree til eller sådan noget. Så går jeg bare hen efter nogle kugelbeans og noget jungletræ til en kugelbeanfarm. Og det kunne vi også godt bruge. Eller, jeg ved ikke om vi kunne bruge det, det var bare sådan en lille idé, jeg havde. Vi skal have noget jungletræ til kugelbeanfarm. Det er den første farm, jeg laver, det er altså kugelbean. Fordi den er nem. Den er mega simpel. Så hvorfor ikke? Hvis man kugelbean. Den lækker. Hvad er der i der er noget dun. Let's go. Good. Der lækker det. Min computer, den er ikke så god til at køre jungler i Minecraft åbenbart. Det er sådan lidt nederen, som det er. Fordi de fleste, de vil gerne bo i en jungle, fordi de synes, man er fucking fed. Hvor er det fed. Det synes jeg ikke. Jeg synes, en jungle, den er sådan meget for tæt. Man kan ikke løbe rundt, synes jeg, den. Så vil jeg hellere bo herude. Lidt fri, ikke også? Hvis der er nogen, der forstår mig på det her overhovedet. Der er sikkert alle mulige, der siger, nej, en jungle er bedst her. Hvis I ikke skal være der. Ja, det kan godt være, at I ikke subscriber mig, men så håber jeg, at der er andre, der gør. Og I er meget velkommen til at subscribe. Jeg vil gøre alt for bare 10 subscribers mere, så laver jeg et giveaway. Hvor at I kan se mig. Så kommer Patrick måske også til det giveaway. Og så kommer vi måske også til at lave vores første livestream. Så subscribe os, hvis I vil, og synes vi laver en god video. Det kan godt være, at vi ikke har nogen mikrofoner, vi har headset, vi sidder med og sådan noget, så det er det helt store udstyr, vi har. Så det kan godt være, at vi ikke lige skruer som rige eller mix og sådan noget, men vi forstår os på Minecraft. Det gør det så også med. Vi er ikke så vilde med Gix og Brian. Faktisk. Det er jeg ikke. Jeg ikke helt vildt. Jeg tror, man stadig ser Brian. Jeg ved i hvert fald, at han aldrig har set Gix før. Altså, han har ikke fået set det. Jeg har prøvet det mange gange at lukke ham til det. Men han har ikke prøvet at se Gix endnu. Og han ved heller ikke helt rigtigt, hvad det er. Så
Det er sådan syner sådan noget. Det er Brian og Robin Samse ikke mindst. Det elsker han virkelig. Det gør jeg også. Ja, okay, gode. Men det er vores yndlings-youtuber. Og jeg kan også godt lide Robin Kai. Han er også god. Det er jo også frem for Robin Samse. Så... Altså, Steve... Og... Er vi i den samme sump igen, er vi bare gået i ringen? Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Oh my god. Det var unfair. It's a creeper, man. MG Pro. I'm not MG Pro. Oh. Jeg render rundt ude i verden og overhovedet ikke har lavet noget hus og intet hus. Fuck! Oh my god, oh my god. Jeg er nu crafting til at forstå. Fuck. Oh my god. Jeg kan godt høre, at jeg er ved at ventilere, ikke også? Hvis jeg dør allerede i første episode, så er det lidt noob. Jeg hader virkelig at blive kaldt for noob på sådan noget. Det hader jeg virkelig. Jeg kan ikke fordrage at blive kaldt noob. Jeg kan crafting til det igen også. Nej, jeg kan godt huske, hvor det er. Så siger jeg det. Hvad skræd står den på? Normalt fint. Jeg tænkte lige, den stod på hard, så var det sådan lidt, okay, vi skruer lige lidt i. Jeg plejer sådan at sætte spil på lidt, men... Let's go. Jeg kan ikke fordrage monstre nede i miner. Jeg hader dem virkelig nede i miner. Jeg vil hellere gå op med dagen. Så er det fint nok. Eller net. Den skal skyld. Nu laver vi lige 2 stenøkser. Og så hakker vi noget træ. Så går vi. Vores vej er aldrig kommet tilbage. Dum, sådan er det så. Og jeg tror, vi har et kæmpe jungletræ. Så må jeg have nok til et hus. Håber jeg. Oh my god. Kom så. Okay. Nej. Jeg tænkte 31 wood, det var ikke så meget. Jeg havde ikke set det her. Skal jeg huske at gemme noget af mit jungletræ til en kugelbilfarm. En kugelbilfarm, den er rigtig vigtig for mig. Gosh. Okay. Så er det lige hurtigt. Og 3 skal jeg altså heller ikke bruge. Eller jo, det skal jeg til sådan noget. Nej, nu skal jeg bygge et hus, ikke også? Nu skal jeg overbygge et hus. Og jeg ved lige, hvilken sten der skal være. Gammeldags firkant. Det er bare det typiske gammeldags firkant. Der er så lidt hurtigt lille hus, imens vi bygger det store, så bor vi i det her møghus. Det jeg tænker, vi skal have et andet hus. Et møghus, mand. Hvad er det sådan et lille lånehus? Der er der i hvert fald træner. No! Jungle tree is
Det er virkelig vigtigt for mig, at jeg overlever. Se, nu bliver det også nat skønt. Og jeg har ikke lavet huset fuldkommen færdigt nu. Det må jeg faktisk lige skynde mig at gøre. Det er ikke sådan et særligt stort hus i starten. Altså, det er bare et hus, vi bor i, mens vi laver det store, tænker jeg. Og ja, godt vi har nok til nogen, tænkte jeg lige sådan. Og mad. Og nu bliver jeg nødt til at gå ud og nakke en gris. Gud, vi har stadig nok til nogen, men gud. Grisebas. Grisebasser. Fik jeg noget? Ja, fedt. Jeg har æbler. Det kan godt være, at I kan se noget lige nu. Det skal nok fyre op. Det skal nok. Lover jeg. Sådan. Og så laver vi lige en dør. Nej. No, I'm not like you, dog. It's cool. Det kan vi godt gøre ud. Sådan. Det burde være, lyden var lidt høj. Okay. Jeg har sikkert bare overhovedet ikke kunne høre, hvad jeg sagde i hele videoen. It's cool. And have touches. What? No. Nu skal vi have årsforbrugpenge. Bum bum. Dum. Sådan. Så laver vi 4 chests. Det vil nok til et lille lortehus indtil videre. Og vi skal ikke have en boomerang. De er dårlige. Det er det dårligste, jeg nogensinde har prøvet at åbne. Og Benja, hvis du ser med, så er jeg ligeglad med, om jeg sover dine følelser. For det er lort. Det er en af mine venner, som anvender boomeranger. Jeg hader det. Sådan er det, folk. Men hvis I ikke kan lide boomeranger, så skal I nok forestille jer, at jeg laver nogen, fordi det gør jeg ikke. Jeg kan ikke lide dem. Jeg synes, de er dårlige. Jeg spiser nogle marker. Nu har jeg skulle prøve at blive lidt. Så ja. Nej, det kan jeg ikke. Jeg sætter lige et waypoint for en sikkerheds skyld. This and this and oh yeah. Waypoint add. Boom. Det skal overhovedet ikke være pink. Sådan. Yeah. Let's get out from my house and skeleton. Oh my god, skeletons. Nej. Not kill me. No. No. I hate you. Split this
Oh my godness. Lort. Ja. Det lægger lidt. Men, hvad skal man gøre? Sådan. Ja, du er her stadig. I love skeleton killer. I am a skeleton killer. Is a monster? No, not Mr. Creeper. Not today. I not love you. I hate you. Men jeg tror altid, det var den episode. Sorry, Buddings, hvis den ikke var så lang. Men vi ses. Hej hej.